Hej og velkommen til Minecraft Snapshot 13v39a. I den her uge er der ikke kommet så forfærdeligt mange nye ting, men jeg tænkte stadigvæk, jeg vil lave en video over det, så I ligesom kan følge med i få at vide, hvad der er sket af ændringer, og var det en lagspike, jeg lige fik der? Det ved jeg faktisk ikke. Men den første ting er det her wet sand, som I kan se her. Ja, der er det helt tæt op ad hinanden, er det præcis den samme pattern, bortset fra, at den her selvfølgelig er rød. Det har ikke noget med patternen at gøre, men ja, egentlig bare en normal rød type sand, og den falder også, så det er da rigtig lækkert med en ny faldende blok, hvis man kan kalde det. Og den kan præcis det samme som sand. Hvis du smelter den, så får du også glas. Så ja. Yeah. Og den måde, du skaffer den på i survival, er, at den nu spawner i det her mesa-biome. I kan se, at den er her, og jeg mener også, der er en del af den hernede. Ja, alt det her, der er helt hernede og hernede, det er også den der wet sand. Så det er simpelthen på den måde, man skaffer den. Og ja, her der har jeg også en pattern, som jeg sagde lige før. Og det ser egentlig bare meget pænt ud. Det er en af muligheden, man kan bruge den til. Man kan vel egentlig også bruge den til gulv i et hus. Det tror jeg faktisk, det vil se okay ud. Lad os bare gå videre til den næste ting, som er, at der har altid været, eller ikke altid, men i rigtig lang tid været en bug, så vidt jeg ved. Det var vist, en gang der var det vist sådan her, som det er blevet lavet om til igen nu. Men det har i hvert fald været en bug, som har gjort, at når man har haft tordenvejr, jamen så har himlen kun været lige så mørk, som når det regner. Men nu der er den simpelthen blevet fikset. Og det gør, at himlen den bliver meget mørk, og lige nu der kan I se, at det regner ikke, men det er så grund af, at vi er i den mesa-biome. Og jeg kan lige se forskellen. Jeg burde have sådan på skærmen nu et før og efter eksempel, som I lige kan se. Og så er det også sådan, at I kan lige se her, hvad forskellen er, når det er Wayne og Thunder. Det her det er Wayne, og ja, det andet var Thunder. Så egentlig bare en lille bugfix, kan man sige. Fordi det var engang sådan, at det var ligesom mørkt, men det har det ikke været længe. Lad os lige få sat det tilbage til normale. Og næste ting, de er simpelthen den her lille frække fætter, som I kan se her. Og hvad det er, det har I nok gættet, det er en command block minecart. Og på den måde, du får den på, er med en gift command, og den har nummer 422, sådan. Du kan også bare bruge summon, fordi det er en entity, så det hedder, er det ikke minecart? Command block, like that, bum bum. Og så egentlig også med den nye måde, som kom i forrige snapshot, må det have været. Det her, hvor der skulle man tro, at den hed minecart og så command block, men det hedder den faktisk ikke. Den hedder en eller anden grund hopper command block, sådan der. Hvad den kan, er simpelthen, at du kan skrive commands i, ligesom normal command block, og så bliver den aktiveret, når den kommer en powered whale. Og I kan se her, at nu bliver den ved med at spamme hej i chatten, og det er fordi, at den bliver ved med at køre commanden, så længe den står på en powered whale. Så og det gør, hvorfor, bug, den anden kommer til at hedde spørgsmål, eller ikke, snabel af, sjovt nok. Måske en bug, der lige skal fixes. Men først da jeg så dem der, så tænkte jeg, hvad kan de bruges til, når de bliver ved med at spytte commanden ud, altså. Så det er jo ikke ret praktisk, det kan ikke TP'en et sted hen, eller hvad ved jeg, sådan nogle ting, fordi den bliver ved med at gøre det en masse gange, det lykkes så praktisk. Men, man kan selvfølgelig gøre sådan her, så her der har jeg to command blocks, og den ene, den set block. Her, der sætter den en dirt block, og den her, den sætter en air block. Og det vil altså simpelthen sige, at hvis vi nu prøver at få dem her til at køre rundt. Nu kører de sådan den modsatte vej, hvis de skal gerne køre den samme vej, sådan. Så kan I se, at den laver et jordspor, og den smadrer dem simpelthen også. Og det er på grund af den her set air. Hvis vi lige kan få dem til at køre den modsatte vej, så kan vi prøve at se det, som det var meningen, det skulle se ud. Sådan der. Så kan I se, at nu der bliver den ved med at sætte en dirt block, og så fjerner den egentlig automatisk kælderen rundt. Så det er egentlig meget sjovt, og I kan se, at dem her, der bliver stående, det er fordi, den lige har kørt den anden vej. Så kan den lave sådan en pattern her, der kører rundt, og det er da meget fedt, man kan. Det ser ud, som man ikke har en masse command blocks, der gør det, men bare to, der kører rundt. Det er da en mulighed, den kan bruges til. Og her, der har vi en anden command block, som grunden til, at der står plus her, det er for, at den vælger den her.
eller det er mere. Grund plus det betyder den vel den her blok. Grund til det som minus, det er faktisk fordi normalt, når man bruger det her tegn, så tager den ikke der, hvor den der command blok står, men en blok over, så den skal lige en blok ned. Og så sætter den nummer 27, som er en powered whale. Og det giver faktisk en rigtig fed effekt. Prøv at se her. En minecart, der kører selv. Jeg ved ikke, om I lader mærke til det, men til start med, så var der egentlig bare en powered whale her. Og når jeg så tændte for strømmen i den, så begyndte den at køre fremad. Og så på den her powered whale, ja. Og så på den her activator whale, som de hedder ikke. Jeg tror, jeg kaldte den for powered whale derovre. Men det er også lige meget. Så når den rammer der, så sætter den til powered whale der. Og der. Og så rammer den igen, så sender den der og der, og rammer igen der og der. Grunden til, at den sætter to, det er fordi, at den faktisk også, når den er her, så får den både, så står den faktisk på den her blok, men den får stadigvæk signal fra den her, som er lidt underligt, men det gør den. Og det vil så sige, at den bliver ved med at sætte for hver anden, så sætter den lige to powered whales, og det gør egentlig bare, at den kan blive ved med at køre. Så ja, to muligheder, man kan bruge dem til. Der er sikkert mange flere ting, men jeg tænkte bare lige, at jeg ville give to eksempler. Så ja, det var alt for det her snapshot, men igen, der var ikke så forfærdeligt mange ting, så der er lige en til ting, jeg gerne vil sige, som mange af os nok ikke vil komme til at mærke, men det er, at logging... lad os lige stoppe det her pisse, det er da utroligt irriterende at se på chatten. Nej, stop det med at køre for helvede. Hvordan? Det er, at logging i Minecraft... Nej, den kører nu for helvede. Sådan. Logging i Minecraft, så kan jeg få det sagt. Det bruger nu det, der hedder log4j og... Ja, to, version 2 af det. Og jeg tror, det bestod en logging for Java, altså for det firtal. Og det, der er smart ved, at det nu bruger det logging-program-ting, jeg ved ikke, man skal kalde sådan noget, det er, hvis, at så vidt jeg ved, så kan man gøre det, at man kan gemme logging i en HTML-side, en database. Jeg tror også, man kan gemme det flere steder. Og så er der også noget med, at man kan slå logging helt fra. Og hvis I ikke ved, hvad logging er, så er det inde i .minecraft-folderen, der gemmer den hele tiden logging. Altså ting, når du joiner en server, så kommer det der ind, og ting, der står i chatten på en server, det kommer også derind. Hvis jeg skriver noget i chatten, jamen, så kommer det også ind i logging-filen, sådan nogle ting. Og det er også noget med, at man så kan slå det fra, og man kan også gøre sådan, at det kun er Evers, den putter derind. Og jeg tror, hvis man slår det fra, så tror jeg, Minecraft kommer til at køre lidt hurtigere. Det gør det nok, men jeg ved ikke, hvor meget det er. Men det kan man i hvert fald. Og så er der selvfølgelig også en masse bugfixes, og de bugfixes, det er blandt andet en del crashes, som der var i sidste uges snapshots. Der var jo tre snapshots faktisk. Jeg lavede kun til det ene, Aaron. Men ja, der var fikset en del crashes. Så derfor er der ikke så mange ændringer. Det skrev Dinderbogen i hvert fald noget om, at de har arbejdet en del på bugfixes. Og der er også en masse andre bugfixes. Hvis I vil sige, hvilke, så er der et link til Wiki nede i beskrivelsen, ligesom der plejer at være, med hele changelog. Hvis I vil se det. Men ja, det var alt for det her, den her uges snapshot. Jeg håber, du har nyttet at se min video her, mit overview. Hvis du har, må du meget gerne klikke på like-knappen og subscribe-knappen. Selvfølgelig, hvis du allerede subscriber, er det dumt at klikke igen, for så afsupper du, det skal du helst ikke gøre. Men ja, jeg håber, vi ses en anden gang her på kanalen. Kan du have det godt? Hej hej.